Pis. Så efter en halvandet år med corona, så blev det min tur. Jeg har sagt så mange gange efterhånden, at den sidste video og sidste video gennem var den sidste i den her lejlighed. Jeg tror bare, at jeg tilstiller nu. Så lad mig lige forklare noget her. Det der skete, det er, at sidste lørdag bliver min kæreste konstateret positiv med corona. På grund af, at jeg bor sammen med hende, så skal jeg selvfølgelig også i isolation. Og nu er det så ugen efter blevet torsdag, og jeg PCR-testes på fjerde dag, som jeg nu skal. Og jeg er blevet testet positiv. Så nu har jeg det lort. Vi skulle have flyttet alle vores ting her nu på lørdag. Det kommer så selvfølgelig ikke til at ske. Så nu er jeg her. Så hej, velkommen til den her isolationsvlog. Meget spontant. Det kan ikke blive mere spontant i det her. Jeg er hjemmeisoleret de næste meget lange stykke tid, afhængig af hvordan det går med mit helbred. Jeg har snakket med hotline her for nylig, og jeg skal være isoleret indtil jeg er symptomfri, og så plus 48 timer. Og jeg har det med, hvis jeg bliver forkølet, så er jeg forkølet i evigheder, og det kan blive maks 10 dage så, fordi åbenbart tæller forkølelse også åbenbart som symptomer. Så det her, det skal nok blive interessant. Så jeg tænker, jeg vil prøve at vlogge. Jeg ved ikke, hvor meget jeg får vlogget, men velkommen til i hvert fald til nogle spændende vlog. I kan jo tydeligvis godt lide med vlogs, det skal vi ikke undgå her. Så jeg håber, I nyder den. Og hvis I vil have flere, så husk at skrive det. Så jeg tror nok, det største spørgsmål nu, der kommer til at sidde lige nu, det er, hvordan har jeg det? I hele den her tid, jeg har været isoleret sammen med min kæreste, har jeg egentlig haft det fint nok. Men ting er, at hver gang, at hun bliver syg, så er det sådan noget med, at hun når at blive rask. Og så bliver jeg syg lige efter. Og det er også det, der er sket nu. Jeg har det okay. Jeg er sådan sløj tilpas og har træls med min hals. Men ellers så har jeg det meget fint. Men jeg vågner sikkert i morgen og har det meget værre. Det skal ikke undre mig. Som sagt, vi har været isoleret lige siden lørdags, og jeg kunne lave en skid overhovedet, og skulle folk til at køre ind for os og sådan noget, af hele den lange lur. Så jeg tænker bare, at jeg vil filme på tværs og tværs, og se hvad jeg får filmet og sådan noget, fordi jeg skal have et eller andet tid til at gå. Så ja, lad os se. Det der pækker lort er mest ved det hele er vores internet. Det er dag den 13. januar, og vi skulle være i den nye lejlighed den 15. har vi sagt til vores internetudbyder. Det vil sige, at de lukker nettet her og flytter nettet over i vores nye sted. Yeah! Så er vi i gang med at finde ud af, hvad fanden man skal gøre lige på det punkt. Fordi du kan ikke være mig med alt det her uden fucking internet. Det kunne ikke være en fucking værre timing. Jeg vil hellere holde nytår selv end det her. Nogle timer senere, samme dag, og det er ikke rigtig noget interessant stadigvæk, hvorfor skal du også gøre det? Jeg ved ikke, hvordan den her vlog kommer til at blive, altså jeg tænker bare, det kunne være fedt at dokumentere, altså man er hjemmeisoleret sammen, man kan lave et eller andet. I don't fucking know, hvordan jeg prøver. Så lige øjeblikket og spille med nogle venner, spille noget Minecraft ind på en sej server, nogle gutter og sådan noget. Jeg tænker, vi vil prøve at vise, hvordan det ser ud so far, fordi som sagt, jeg er i gang med at pakke, det er så lige blevet afbrudt af det her shit her. Så kan se, der er tomme hylder her, og det ser helt fucking mærkeligt at kigge på, by the way. En dejlig cap. Og her har vi så der pakket indtil videre, der er en masse ting, bare lad være med at lægge mærke til, at der står sprut på to af dem. Men det er knap nok halvdelen overhovedet, så der er masser, vi skal pakke igen. Ja, det går meget stille og roligt nu. Altså, det er virkelig, fuck, lyset er mærkeligt, det er helt orange igen. Jeg er jo en appelsin. Men ja, basically, hvis jeg skal forklare på, hvordan det er, rent visuelt, at jeg er her corona, så altså, jeg har lyst til at penetrere mit fucking hoved. Jeg tænker bare, at jeg prøver at vende tilbage i morgen eller et eller andet, I don't know, børn. Så godnat. Jeg glemmer, hvad fucking ske. Morgen, det er fredag. Jeg er lige vågnet. Eller lige stoppet i sengen. Klokken er 14.50. Jeg svær, at jeg har ødelagt min døgnrytme fuldstændig. Og det bliver bare ved. Jeg sidder bare og får noget hurtig morgenmad. Og jeg ved, at det ikke er en særlig solid morgenmad. Men what the fuck am I need energy for? Som alle de andre dage, jeg har været isoleret, så ved jeg ikke, hvad jeg skal lave i dag. Det er lidt, hvad der kommer. Så det skal nok blive spændende på en eller anden måde. Numme, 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 mad. Numme, numme, min linse er dukket. Numme, numme, mad. Bingo! Numme, mad, numme, numme, mad. Så for det ikke brænder på. And some pasta right here. Make sure that shit doesn't... Oh, fucking god. Det var typisk, det skete. Klokken er 10 minutter i 7, og jeg fucker op i et køkken. Fuck you. Glenn og May, skal vi hygge foran fjerner og se noget X-Factor og sådan noget shit. Kan du lige den næste, der kan gå ned, så hun er lige nede og få noget tøj smidt over og få noget skrald ud og sådan noget. Og det er sådan det nemmeste, vi kan gå. Fordi hun er godt og grundigt ude i isolation i morgen og immunitet, så hun kan ikke blive smittet af mig, men jeg skal blive herinde, så det er jo fantastisk. Jeg kan ikke lave en skid. Nu får vi noget May. Just regular shit. Så det er basically, hvad der sker. Der er ikke sket noget andet spændende i dag. Jeg har spillet Far Cry, og jeg har prøvet at sætte den op med arbejde. Jeg har lige sendt en application til Volt, jeg så Alexander Husums video omkring det, hvor han prøvede at lige være Volt, og jeg tænkte, det kunne være sjovt at prøve. Så når jeg er ude i isolationen, så prøver jeg at være boldbud.
hvis de der vil acceptere mig ind i det. Det er med at prøve alt muligt shit, som man har prøvet det shit. Hvad? Men vi ses bare på et andet tidspunkt. Det er med at prøve alt muligt shit, som man har prøvet det shit. Godmorgen, smukke. Nu er det lørdag, og i dag skal jeg ud og shoppe, og så skal jeg ud i parken, og så skal jeg ud og køre, og så skal jeg... Just kidding, jeg må stadig ikke gå fucking ud. Værste dag, jeg er sådan knapperne op lige sådan vågnet, og klokken er 2:15. Hej, døgnrødt med, der ikke findes. Hvis nogen af jer kommer til at få det her fucking covid-lort, så læg mærke til, hvordan I langsomt begynder at ignorere, hvordan dagene går. Min livsstil er i hvert fald ikke, hvad den har været, og det bliver nok ved med at ikke at være. Karoline må for første gang gå ud en hel uge, hendes karantæne er stoppet nu, så... Hun er ikke hjemme, så I'm home alone, og nu er det mig, der bliver tvunget til at være selv hjemme konstant. Jeg har jo sådan... Jeg ved ikke, hvordan jeg har det nu. Jeg har taget sådan en krille i halsen om morgenen, tror fordi min hals er tør, før jeg får noget væske i kroppen. Så jeg har lige svært at finde ud af, hvordan jeg har det nu. Men jeg håber ikke, jeg har nogen tomer, fordi så kan jeg starte mine 48 timer, hvor jeg må være symptomfri. Boys and girls! Fuck, jeg var godt frød Malteser til at drikke booster. Jeg skal ud af den her fucking seng. Yeah. Velkommen til Mortens Blomsterkøkken. I dag skal vi lave noget sølvede morgenmad, som faktisk ikke er morgenmad længere, men det er i hvert fald bare fod til drenge. Vi starter med noget toastbrød, som skal på en rester. Vi alle har brug for noget fast fø i maven. Så ser vi den toaster til, og så putter vi lidt så stille og roligt brød på. Vi tager 3 skiver, fordi det er daglig dosis anbefalet. Jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Lad være med at gøre det der, kamera. Du frustrerer mig. Prøv at høre, kamera. Du får en chance til. Jeg skal have min husleje, Stuart. Læg mærke til, hvor god højde jeg har lavet kameraet. Så starter vi lige resteren hernede, og så kører den. Læg mærke til, røv i tale lyde. Æg, det er sådan, svin skal have det. Panden, ligesom den her. Læg mærke til det grimme hår. Kan man høre jer fra Jylland? Upsi! Lav skramlæg. Her er det godt nok varmt. Vi har noget motion. Som I kan mærke, så er jeg med at miste forstanden. Jeg får lavet fucking toast. Er du gået med, så fucking... Og så får jeg spist min mad. Velkommen til, jeg er færdig i køkkenet. And now it's fucking eating time. Nogle undrer sig over, hvad for nogle serier og film og sådan noget, ser på tiden, så er jeg meget into det her The Book of Boba Fett, der kom på Disney Plus, der handler sådan om Boba Fett. Udover det, så er jeg i gang med at se The Walking Dead sammen med en kammerat, så det ser jeg også tit. Og for at det skal være løgn, så har jeg faktisk aldrig set de klassiske Spider-Man-film, så de her isolationsdage har mig og min kæreste set rigtig meget Spider-Man, og ser faktisk stadigvæk noget Spider-Man. Slap af, jeg har set Marvel Spider-Man, jeg har bare ikke set de klassiske. Men jeg er ikke rigtig sådan en serie-guy, jeg er mere sådan en film-guy, så jeg ser faktisk ikke så tit serie. Men skal jeg noget at lave, så når jeg ikke gamer eller redigerer eller music shit, eller så ser jeg nok også bare ting, så det er sådan meget basic, ikke? Det er basically det, man laver. Nu sidder jeg her, ligesom jeg sidder der lige andre dag. Børn, please, synes jeg er sjov. I skal lige have noget kærlighed. Her er en kommentar. Tak til dig, man. Jeg elsker dig. Nu vil jeg få et og spild min tid. Jeg ligger med stream live for første gang i år. Det tænker lige var en god aktivitet, mens jeg havde derhjemme jo. Spillet crap game, og kan chatten sige hej? Kan få noget hej i chatten? Oh ja, yeah. Sådan. Yes, baby. Hej i chatten. Damn. My audience is the best, og jeg filmer med min telefon. Hej, søndag. Jeg er stadigvæk lige så skaldet som i går. Jeg er lige i gang med at lave noget food. Det er noget tid siden, jeg stod op. Klokken er sådan 3 stykker. Og jeg tænkte, jeg vil runde den her vlog af for nu. Fordi jeg indser lidt, at der kommer ikke til at være noget interesting lige nu, jeg kan lave vlogs af mig. Det er virkelig så repeat, guys. Altså, fordi det er det eneste, jeg kan. Jeg er ikke 100% symptomfri i dag heller, så jeg kan stadigvæk ikke starte med 48 timer. Så det kører meget repeat de her dage her. Så jeg tænkte bare, du, jeg vil prøve at vlogge lidt og se, hvordan det ser ud. Og nu har jeg i hvert fald set lidt, hvordan mit triste isolationsliv ser ud og sådan noget. Så nu har jeg i hvert fald den her vlog, jeg også kan få lidt glæde af. Jeg håber i hvert fald, I kunne bruge det til et eller andet, så I kan få et perspektiv af, hvor fucking røvsygt det er at være i isolation. Pas på hinanden derude, og pas på det der omikron, covid, delta lort. Jeg ved ikke, hvad det er efterhånden. Mindre du godt kan lide at være isoleret, og du er introvert. For det er jeg ikke. Så husk at smide den her vlog et rigtig godt like. Husk at skrive noget i kommentaren, som jeg sagde i starten, om det var en god vlog, du vil have flere. Selvfølgelig, det skriver I kraftigt den hele tiden jo. Husk at subscribe for mere pis og lort. Og join børnebanden, bro. Du kan lytte til det her fucking banger shit her. Ellers så smadrer dig. Og så ses vi altså næste gang på min her YouTube-kanal, hvor jeg underholder folk på, ja. Farvel. Welcome to how you turn on your toast. You can do it like this. Turn. Then it's important to do it to the other two as well. Turn around toast and do it again. Spin a bitch. And now toast are ready.